Så er det sgu blevet tid igen, kan jeg godt forstå på det. Hej og velkommen til den her video. I dag er det blevet tid til min allerførste Snapchat Ask Me, eller Snapchat Q&A. Så jer, der følger rigtig godt med, eller jer som i hvert fald er med på Snapchat, I har sendt nogle spørgsmål til mig. Og dem skal vi jo bare gå i gang med at se, finde, læse. Ja. Hold nu. Det er godt nok go hurtigt med alle dem her, jeg har fået ind her. I'm a believer. Vi starter med den første, og det er fra Anna. Ja, det er et billede det her. Hvad er det hårdeste ved at være YouTuber? Det er faktisk et godt spørgsmål, fordi det hårdeste ved at være YouTuber, det kan jo variere rigtig meget. Det sværeste ved at være YouTuber er helt klart faktisk at lave videoerne. Det der med, at man hele tiden skal sørge for at være forud, og man skal have filmet, man skal have redigeret til før det bliver søndag. Og jeg er en af de typer, der stresser rigtig meget rundt og laver en masse forskellige ting. Og så lige pludselig ender man med at sidde, og så er man rigtig stresset den sidste dag, før videoen skal op. Jeg synes helt klart, at det sværeste er at få produceret en ny video, jeg selv synes er god nok hver eneste uge. Yes, så tager vi den næste. Det er fra Ford. Jeg fik det til at blive YouTuber. Pro videoer. Tak, Pia. Hey, det, der fik mig til at starte, var faktisk bare, at jeg havde lyst til at have et projekt, jeg kunne sidde og lave og arbejde med selv. Jeg har altid gået rigtig meget op i fotografering og synes, at videoer var rigtig spændende. Og så havde jeg førhen lavet videoer før på YouTube, og så besluttede jeg mig egentlig bare for at gøre det igen. Og ja, det her jeg er nu. Jeg synes bare, det er hyggeligt at lave videoer indlukket på et værelse, hvor man taler til et kamera. Så har vi en her fra Ita. Mit spørgsmål er, hvad er dit yndlingsdyr? Mit yndlingsdyr, det er en hund, og jeg synes bare, det er det sejeste dyr nogensinde. Det er ikke det sejeste, men det er mit yndlingsdyr, fordi det kan mest. Man kan have et venskab med en hund. I forstår, ikke? Jeg kan sådan sige, kom her, sæt dig ned. Jeg nusser dig nu, og du skal ikke gå for mig, men... What? Det er bare de rigtig søde hunde. Men det sejeste dyr i verden er nok en pingvin, vil jeg sige. Det er bare et kongedyr. Så har vi et spørgsmål her fra Silski. Hej, har du en kæreste? Hvad hedder din kæreste, og hvad hedder din søster eller bror, hvis du har en? Jeg har en kæreste, og hun hedder Cecilie, og jeg har faktisk lavet et par videoer på min kanal med hende. Så hvis du har lyst til at se hende, så kan du bare hoppe ind på min video og tjekke hende ud. Eller what? Du kan ikke tjekke hende ud. Du skal tjekke videoen ud, og så kan du se hende. Så har vi en for Louise, og hun sender her. Hej Benjamin, det spørgsmål, det var, hvornår du holder et meetup? Og det ved jeg faktisk ikke. Jeg vil sindssygt gerne lave et meetup, men jeg har ingen anelse om, hvor det skal være, og hvordan jeg gør det, og om der er overhovedet nogen, der gider at dukke op og se mig, om jeg bare skal stå alene i København. Men jeg vil helt klart rigtig, rigtig gerne lave et meetup, hvis der er nogen af jer, der gerne vil have det. Så hvis I vil gerne have, at jeg laver et meetup, så skriv lige ned i kommentarfeltet, om I gerne vil have det, og hvor det skal holdes henne, hvis det er. Så har vi det næste spørgsmål fra Believer Tilde. YouTuber, og jeg ser virkelig meget frem til. Tusind tak, Tilde. Det er jeg rigtig glad for, du siger. Og jeg tror, du mener, om jeg bliver genkendt på gaden. Og det gør jeg nogle gange. Ikke så tit. Jeg har haft et par gange, hvor der er nogen, der gerne vil have taget et billede. Og så kan jeg se, at der engang imellem er nogen, der lige sætter sig med Snapchatten. Og så begynder at tage billeder eller noget i S-toget og sådan noget. Og det er meget sødt, men det er lidt akavet, at I ikke bare kommer hen og siger hej. Jeg vil meget hellere sige hej til jer, end at se, I sidder til et eller andet sted og tager et billede. Ja, for det er sgu altså lidt akavet, synes jeg. Så hvis I ser mig, og I gerne vil have et billede, eller I bare gerne vil sige hej, så kom hen og sig hej. Jeg vil mega gerne møde nogle af jer. Hvad er det bedste ved at have en tvilling? Godt spørgsmål. Det bedste ved at have en tvilling er, at man har en person, som man forstår 100% på alle punkter og har været mega meget igennem med. Det er ligesom at have en bedste ven, man bare bor sammen med. Synes jeg i hvert fald nu, da jeg var mindre, der var uenig med mig selv. For der havde jeg. Jeg havde ham ikke, men vi slogs rigtig meget. Og det er bare sådan en brødre og søstre ting, men det er rigtig slemt som tvillinger. Men nu sætter jeg rigtig, rigtig stor pris på at have en tvilling, fordi vi er samme alder, vi kan lave ting sammen, og så er det bare fedt at have en person, man har så meget til fælles med. Ja,
Det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, at I kunne lide at se med. Hvis I har lyst til at lave flere af de her Snapchat Q&A's eller Ask Me's, så smid lige en kommentar, hvor I siger, at I gerne vil have det, fordi så kan det være, at lave en toer. Og så husk lige at hoppe ind og følge på Facebook og Instagram og Snapchat, så er I altid opdateret på, hvornår jeg filmer, nogle gange hvad jeg filmer, og særligt, hvis jeg har behov for, at I stiller spørgsmål, så kan I skrive et spørgsmål inde på min side, enten Facebook eller Instagram, og så kan det være, at det er jer, der kommer med i videoen. Ja, så må I gerne huske at smide et kæmpe like, hvis I kunne lide videoen, og så ses vi jo bare i næste video, som kommer på søndag igen. Hej hej!